Hvad så der, mand? Sindssygt, man. Godt at se dig, mand. I lige måde, prøv at mand. høre her, Hip-hop, pikhoveder. mand. Vil I gerne være hiphopper, så er der ikke mere fucking Whopper på Burger King eller alt det der pis og lort, okay? Det er way back. Tiden har ændret sig, og der er nye regler for rap. Så hvis du gerne vil være ægte hiphopper i dag, i 2026, listen up. Så skal du lytte 2026 dansk rap. Nummer 1. Uanset hvad du siger i dine sange, så har du klaret den. Du har klaret den. You made it, brother. Lige meget, hvor du kommer You fra. made it, brother. Lige meget, hvilket gymnasie du har gået på. Lige meget, hvad dine udfordringer har været. Op. Du er op nu. You made it. Du klarede det Det hele vigtigste, selv. fordi rap-sang er sådan set ikke rigtig flow eller levering. Du skal snakke om, at du har klaret den, at der var ingen, der troede på dig. Der er ikke nogen, der vil bolle med dig. Der er ikke nogen, der lyttede til dig. Og nu kan de alle sammen rende dig i røven. Præcis. Fordi you made it. Så hver gang du går i studiet for at indspille, så er det første, du hører, det er Drake, started from the bottom. Prøv at høre. Started from the bottom. Den skal du høre 3 Now we're gange. here. Den skal du høre 3 gange. Den skal du høre minimum 3 gange for ligesom at... Så siger han, Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now the whole team fucking here. Started from... Sindssygt sagt det der. Og han det er har så fattet godt. det. Det er Han har så forstået det. Regel nummer 2, ikke? Hvad betyder det at make it? Hvad betyder det? Hvad betyder det? Det betyder først og fremmest, du har råd til en... Dollar, præcis. Og hvad kan man købe for penge? Du kan købe nogle fede Nike Air Max. Ja, du kan købe det hele. Du kan købe damer, du kan købe seje biler, du kan købe... Du kan i hvert fald lease en bil. Er der andet end det? Er der? Nej. Du kan købe damer. Du kan købe noget dryp til din hals. Du kan købe bil, dryp til hals, flaske på klub. Flaske på klub, Bord på klub. Og alle de seje hiphoppere sidder ikke bare og spiser Whopper mere. Nej, de har bord inde på sø. Kaviar østers. Præcis. Det er det ægte hiphop handler om i dag. Det kan du ikke få. Det kan du ikke få. Hvis ikke du har fucking penge. Du siger, prøv at høre, okay, første par bars, we made it. Anden par bars, nu er der bottle champagne på engelsk. Bottle champagne, fast car, model bitch from Instagram. Præcis. Cause money in my bag and money in my pocket. Ja, enig. Det var varmt, det der. Det var ret varmt Var det sagt. ikke ret sygt, det der? Jeg tror, at vi skal i boksen bagefter og lægge det der. Men jeg tænker, før vi lægger det, så er vi lige nødt til at høre Ibiza 3 gange. Kan du ikke lige... Jeg lægger det bare lige hurtigt. Jo. Kan du ikke lige... Fyr. Ja, jeg lægger det lige. Ja. Money in my pocket, money in my bag, bitch on Instagram, I got the swag. More money on me, more money wherever. I can go outside, neck froze, I change the weather. Fuck, det er sindssygt. Præcis. Ja, det er fucking sindssygt. Det får mig til at lave en sang om at købe et bord inde på sø, og den der dame, hun bare er på mig. Og det er hiphop. Det er ægte hiphop. Det er hiphop. Noget, der også er rigtig vigtigt, det er, at du bare har mange monthly listeners. Før det, dog, så skal du have sex med damer. Ja. Okay? Igen. Husk, kvinder i hiphop er kun til... Sex. Ja. Objekt. Godt. Hvis du nævner en kvinde, så er det fordi, du har bollet hende. Ja, nemlig. Og så har du smidt hende på gaden. Hun har ingen anden funktion. På gaden. Det er lige meget, Bare husk om hun det. har et sted at bo. She belongs to the streets. Med mindre, at det er noget om, at din mor sagde engang, at hun troede på dig, og du bare skulle gøre det. Så kan man godt nævne en kvinde. Men ellers, så er det sådan, mamma troede på mig, eller... Jeg har en baddie i min DM. Jo, ja, den. Nå, ja, den der. Nej, det er rigtigt. Det må du godt. Det vil jeg ikke gøre. Men hvis ikke det er din mor, og hun troede på dig, så er det en, du har haft sex med at spille på gaden. Præcis. Meget enkelt. Ikke? Det kunne være alt fra, you know, fuck the bitch, chuck her out. Det kunne være, you know, bitch on my dick, chuck her out. Ja, det kunne være... eller jeg rister en toer, mens jeg sidder i min North Face jakke, men der er en baddie, der skriver til mig, men jeg har ikke tid lige nu, fordi jeg får hovedet af hendes søster. Så du svarer ikke, ja. Hiphop er mange ting, men vi prøver at få skåret det ind til benet. Hvad er det handler om? Make the money and make sex with women. Exactly. Så sex med damer, det er super, super vigtigt. Du skal bare afspejle det. Der er noget, som folk i hiphop-kulturen misforstår. Folk i hiphop-kulturen, de tror, det handler om at være ægte. De tror, det handler om at rap det, du har været igennem. Ja. Fuck. Eller sige det, du tænker. Fuck det der, bror. Altså. Du skal snakke om 3 ting. Du skal snakke om, du er op, du skal snakke om, du har penge nu, og du skal snakke om, at du boller en helvedes masse damer. Og Så nummer forstår 4. det. Nummer 4, ja. Det er lidt svært at se der, fordi jeg har skrevet det med blæk fra en 100.000 kroners pen, som jeg har brugt siden jeg var født. Siden du skrev kontrakt på Universal. Yup, jeg know. Spansk og engelsk, okay? We don't want to hear you speak
Danish, man. No, Danish is not fucking cool. Danish. Stop rap Danish. Forstå nu sådan, når du rapper på dansk, så er det sådan noget shubidua og hygge-bygge noget. Det er jo Tror ikke du, rigtig Jimmy rap. havde fået 100.000 milliarder dollars streams, hvis han havde sagt, min bror, man bare spis, for vi er i København? Det kan du godt høre selv, vi er ikke? i Milano, bror. Der er mamacitas. Der er pesos, butter. Alt, der ikke er dansk. Præcis. Ej, Ja. fuck det der. Tingene sker jo ikke nede i Rødby Havn, vel? Altså. Tingene sker ikke på Lolland Falster. De sker på Milano, de sker i Barcelona, de sker i Ibiza, de sker i Miami. Fuck, jeg elsker Miami. Miami er Fuck, jeg så elsker Miami, sejt. dude. Og noget, der faktisk er Jeg en var der i kæmpe går, misforståelse. mate. Og jeg var også i Miami i går, Jeg er også faktisk. mig, Ja, jeg var der 2 gange i går. Fuck, hvor sindssygt. Ja, jamen, det var også fordi, så tog du lige til LA og så tilbage. Ja, præcis. Fordi der skulle lige skrives kontrakt. Noget, du også skal huske, det er at have et tag. Du skal have en lyd, du siger. Der er mange, der har den der. Ja, ej. Min, den er scratch. Og når jeg går ind i boksen og siger det, så ved folk, Johan er det samme. Johan er på nu, og det bliver helt hjernedødt. Men jeg ved, altså når jeg hører min rapmusik, og jeg hører den der lyd på, der gør den igen. Scratch! Når jeg hører det, så ved jeg bare, fuck ja mand, der kommer 24 bars nu om sex med damer i et hav af penge. på sø. Og jeg glæder mig. Ja. Jeg glæder mig, forstår jeg, fordi det er ægte hiphop, boys. Det er ikke real hip-hop. Det er så fucking varm ham der. Prøv lige at sige igen. Og der er faktisk mange... Scratch! Ja, og der er faktisk mange, der har den her misforståelse om, at hiphop det opstod i New York en gang i 70'erne. Rigtig hiphop, det opstod et sted i Sydeuropa, da Gilly han var på ferie i 2017. Yup. Det var der, der var et change. That's the origin story. That's the origin story. That's for real, man. That's for real, man. Har du hørt hele det der fucking podcast, der hedder Den Nye Stil om, hvordan dansk hiphop det udviklede sig? Har du hørt det? Ja, det er conspiracy. Ja, det er totalt conspiracy. Ja, det er totalt fucking ligegyldigt. Ja. Fordi jeg synes bare, de skulle ændre det hele og fortælle om Gillys rejse siden 2016-17 type shit. Når du tager i studiet, så det første du gør, det er, at du sætter Gillys album på. Og når du har hørt det hele vejen igennem en gang, så sætter du det på en gang til. Ja. Og du ved, der er ikke noget at gøre. Du kan, altså, vi har været smarte, og vi begyndte at høre det på vej til studiet, så vi ikke bruger studietid på at høre albumet. Så vi hører det på vejen. Ja. Når du så har gjort det, så skal du ind og finde et beat med en spansk guitar. Det er utrolig vigtigt, at der er spansk guitar med her. Hvis ikke der er det, så skal du have egyptisk fløjte. Og hvis ikke der er det, så kan du godt pakke sammen. Ja. Når du har fundet det her, så skal du tænke med det samme, okay, WWGD. What would Gilly do? Ikke også? What would Gilly do? Bare, hvis du er i tvivl på noget tidspunkt, what would Gilly do? Gilly, 1, 2, 3, 4. Min bror, man bare spis. Se, det der papi. Det er det der papi. Det er derfor. Jeg håber, at I har fået et lille indblik i den ægte hip. Bror, det er politiet! Det er politiet, bror! Løb, mand! Shit, mand! Er de væk, bror? Fuck, er de væk, bror? Bare slap af, de kører bare forbi. Fuck, er de væk, bror? Der er ikke sket noget. Shit, mand! Fuck, det er nøjeren. Fuck, det er nøjeren. Man skal passe på derude. Ja. Ja, det er fuck 12. Det er fuck 12 herude. Det er fuck 12. Det kan jeg glemme helt at nævne. Altså, hvis du laver hiphop... Politiet ved der aldrig noget godt. Politiet, de vil fuck med din grind. Politiet, de vil prøve at fuck med dine penge. Præcis. Politiet, de vil sætte dig i spillet, så du ikke kan bolde damer, så kan du kun bolde mænd. Det er overhovedet ikke og hiphop. det er ikke sejt. Det er ikke hiphop. Det er ikke sejt. Ikke. Det er bare ikke. Hvornår hører du fucking Gilly snakke om, at han er en bolden fyr? Det er ikke sket. Det er ikke sket. Så selvfølgelig, fuck the police, coming straight from the underground, er super vigtigt også. Jamen, det. Got it bad, cause I'm... Ja, cause I'm... men det er også noget andet. Det er noget andet. Det er slet ikke sådan der, vi laver. Ja, det er ikke sådan, vi laver det. Der har været en revival siden, som er sket med Gilly. Det er lidt sådan gamle og nye testamenter, og vi er det nye testamente. Prøv at, vi kan ikke droppe mere sovs til jer nu. Ja. Det er vigtigt, at I ved, at hvis I skal lave ægte hiphop, så skal I skal snakke om jeres fader. I skal snakke om jeres mamas. I skal snakke espanol og engelsk. Og så har du klaret den. Så er du oppe, ikke? Så har du været rigtig rap. Så kommer Universal med det samme. Ja. Så er der. Yes. Så vil du lige lægge en scratch, så skal jeg lige demonstrere for dem? Okay. Yo. Kan du lige lægge en scratch for mig? Okay.
Yo, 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 det er ung robot på mikrofonen. Jeg håber snart på, der kommer nogen, tager telefonen, fordi jeg har en trap-phone, som jeg skal hente mine stoffer på. Jeg tager masser af stoffer, mine stoffer er grå. Jeg håber snart, dagen kommer, slutter, min pik bliver ved og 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 ikke stopper. Og hvis hun stopper, så smider jeg hende ud på gaden med hende. Jeg er født fra gaden, jeg er kommet direkte fra gaden, jeg har ikke været nogen andre steder. Ja, din dame hun er med mig. Ja, min dame hun er slimmer. Ja, de tror ikke engang på mig, og de tror aldrig på mig. Jeg er hele vejen op nu, jeg sælger outstage. I'm selling it out, I got the money and the power. I'm trying to devour the whole, all the money and all the bitches, man. Nice.